han er alt for slap. Nå, men vi skal til Fanø. Så ja, det bliver fedt. Yes. Men ja, vi skal jo også med en færge, som vi nok godt kan regne ud. Fordi at, det bliver en mere retarderet vlog 2. Men ja, vi skal på færgen snart. Vi kører med klatten indtil videre. Vi skal nok nå det. Vi laver en mere vlog, når vi er over på Fanø. Bare vent. Vi ses på færgen. I morgen gør vi. Vi ses på færgen. Så ja. I morgen. Så nu er vi kommet til Esbjerg. Og færgen den er lige herhenne af, tror jeg. Vi har faktisk været i Esbjerg i, jeg ved ikke, måske 10 minutter. Ja, vi skulle lige op og hente nogle sandaler til Henrik. Altså, hvis I kender ham, det gør jeg nok ikke. Så hjælp, men vi ses på færgen. Der er sindssygt mange biler i kø. Det er til at blive sindssygt af. Jeg havde slet ikke forestillet mig, at det var så populært at tage til Fanø. Derovre til siden. Yes, mand, så kom vi ind. Nu skal vi så betale for billetterne. Vi er ikke kommet ind endnu, vel? Kan vi komme ind nu? Nej, det skal vi lige lidt. Vi kommer. Ja, men vi er i gang. Så ja, vi ses på færgen. Det har jeg sagt 3 gange. Det bliver en dejlig tur. Det tager lang tid, det her, mand. Ui, jeg magter det ikke mere. Nu er klokken i hvert fald ved 1:30, så vi burde skulle sejle nu. Men den anden bane er ved at gå over, men vi må ikke komme. Der er nogen, der kommer i hvert fald på færgen. Det er først, når alle biler kommer på, vi står ud. Men der stod åbenbart, at man ikke må bruge telefon. Så det kan godt være, at jeg ikke må blokhoppe. Det er lidt ærgerligt, hvis jeg ikke må. Men nu ser vi, hvad de siger til os. Ja. Vi gør det. Ja, vi er ude på at sejle nu, men jeg kan ikke blokke, fordi der er hegn her. Jo, sådan der. Kan jeg se det? Ja, der kommer den anden færge. Film ned! Ja, ret dårlig lyd. Så, men ja. Vi er der nok også snart. Ja! Sådan, nu kommer Fanø i start. Fanø! Yes, mand! Ses, Esbjerg. Så kom vi til Fanø. Det var godt nok på tide, mor. Ja. Ja, det er faktisk ret flot herovre. Det er bare lækkert. Så nu skal vi så ned og hente nøglen til vores sommerhus. Hvor ligger nøglen? Eller hvor skal vi hente den henne? Jamen, altså hvilken by? Ja, vi skal hente den i Nordby. Men vi skal bo i Sønderho. Så det vil egentlig sige, at vi krydser faktisk Fanø for at finde den nøgle der til sommerhuset. Og vi skal være her en uge, så det kommer en hel uges vlog. Det bliver mega fedt. Okay, det var sådan... ja. Nej, men jeg er blevet tilbage, når vi har fået den nøgle der. Og er kommet i sommerhus. Så yeah. Og nu er vi i hvert fald kommet der til, hvor vi skal hente vores nøgler. I går Emil han kom på bagsædet. Faktisk. Og nu går vi så ud og får noget frisk luft, siger vores mor så. Så jeg synes altså lige nu, at vi fik den nøgle der til sommerhuset, og så skal vi derned nu. Så ja, det bliver fedt. Yes. Nu er vi så i den by, hvor vi skal bo i, som hedder Sønderho. Men kan... Hvad? Ja, han handler. Aha, man kan låne cykel. Ja, men jeg laver en roomtour, når den kommer, så det skal I glæde jer til. Ikke godt, Thomas? Ja. Ja. Okay. Så vi kommer. Okay. Det her det er Thomas og Majs værelse. De har lidt til bilerne og muligt. Det her er en af Emma og Sars værelse. Det her er mig og Emils værelse. Ja.
Gør Emil, det er vores luksus. Det er vores crib, det her. Niklas er smil. Shit, kan man have i den her. Køkken. Ja, bord. Fjernsynsstue eller noget. Kan man godt komme ud her, det er glas. Nej, det var ikke glas. Udenfor. Gynge. Noget. Lille rutsjebane. Gynge. Et eller andet. Noget. Skur. Ting. Ja. Og ja, I glemte lige at se det bedste. Der er PlayStation. Kæft, det er fedt. Se lige. PlayStation. Det er 2 ikke, men altså, det er jo fint nok. Det er fedt nok sommerhus. Så ja, der er sikkert nogle hjemme til det. Og så er der spejl her. Nej, du kan... Ja, det var sådan morgenturen. Yes. Nå, men hvad hedder det? Jeg tror, jeg går på opdagelse. Så Emil, jeg ved ikke, om man kan se. Jeg sidder helt deroppe på toppen. Jeg tror, jeg skal op til. Jeg ved ikke, hvad der er bag ved de her glitter. Okay, jeg kommer, Emil. My little pony, my little pony. Her på den her sti her. Flot. Det er egentlig mega hårdt, det her. Så lige der. Okay. Se her. Så er vi op. Eller han er lige kommet op. Se her udsigten her. Der er sådan en mølle derhen. Den er altså meget stor. Altså, det kan godt være, at I ikke lige kan se det på skærmen derude. Men den er altså der. virkelig stor. Der. Den er virkelig stor. Så ja. Ja, så lige nu er vi på sådan en vandretur-ting. Den der lille ting der, hvor I kan se. Den der røde ting noget. Lige ved sådan den der store... Det kan være, man kan zoome ind på den. Nå, men den er i hvert fald på vej over til. Og se, hvad det er for noget. Så ja. Okay, så det der, det der tårn noget der, det blev ikke lige sådan noget. Der var for langt over. Vi skulle over sådan en campingplads og alt muligt. Så det blev ikke lige sådan noget. Så ja, men yes. Okay, men måske skal vi ned på stranden lidt senere. Og der vil jeg måske vlogge, hvis jeg kan. Hette. Det tror jeg, du kan. Det kan jeg også godt. Det kan den nok godt. Ja. Som I kan se, så bor vi der. Det er det lille sorte sommerhus, men det er helt fint. Det er faktisk et okay sommerhus. Der er til 8 personer. Det er helt fint. Det er fint. Og der løber Thomas. Der er til 10 personer. Kan du se ham? Thomas! Du er med på vloggen! Ja, der. De er der. Ja, okay. Ja. Nå, men han giver ikke med på YouTube, så det kan godt være, det her klip, det bliver slet uge. Nå, men jeg tror, at jeg går ind på igen. Jeg venter til, at vi skal ned på den strand der. Og så filmer jeg lidt der måske. Så skal vi fange nogle Pokémons. Jo, så går vi her, og vi er på vej til stranden. Ikke, Thomas? Jo. Ja. Det er sådan lidt lol, jeg har en Christiansø-hat på. Det vil sige, at jeg rigtig med på Christiansø, og vi er på Fanø. Det er sådan lidt... Men det går nok lidt sådan lidt... Sige at der er bare ingen mennesker. Nogen steder. Ej, der kommer stranden til. Ja, så er det lidt god musik her. Det ved jeg. Jo. Men så gik vi igen. Der var ret mange mennesker. Så nu tror jeg, vi går ned til stranden. Hvad gør vi så? Hvad gør vi? Okay. Jeg tror, vi går ned til stranden. Ja. Jeg tror ikke, vi går hjem. Jeg har lige fundet dyrenes konge. Så her. Hej! Nå, men jeg tror ikke, vi kommer til vandet i dag. Det ligger simpelthen derude på Lars Tønsked, helt derude. Og vi skal gå mega langt den vej, for at komme derhen. Og det er jo ikke særlig fedt. Vel, Thomas? Ja. Ved du, hvad vi siger ja til? Nej.
Ej, prøv lige at se sådan nogle gamle bygninger. Hej, igen. Ja, det er... Ja. Nu, vi kom så derned igen, hvor vi faktisk var før. Men vi kom derned til vandet alligevel. Nej, vi skal ikke ned i det der. Jo. Det er jo ikke engang en havn. Niklas, Der står, det hedder Sønderho Havn. Niklas, Hvad? skal der nu? Okay, det må du godt. Prøv lige at se det vand her. Det er jo ikke engang særlig dybt. Skal jeg tage? Jeg måler med det her. Ej, shit, mand. Prøv at se, hvor dybt. Det er jo ikke engang særlig dybt. Ej, Niklas, se det. Jeg dybere der. Ja, men det er jo fordi, at man går ned i det. Sådan noget... Sarah, hun er modig, og hun går ud i det der vand. Ej, hvor er det klamt. Hvad sagde jeg? Hvad synes du om det? Er det krabber i? For pokker. Hvad så? Hvad? Er det krabber i? Det ved jeg ikke. Au. Prøv at se, man kan bare se Kom, hopper i. man kan bare se hendes fodspor. Bare hop i, Thomas. Nå, men jeg tror også, jeg har vlogget nok i dag. Der er jo en hel uge, så det var det for den her dag. Noget. Vi ses i morgen. Yes. Ej, prøv lige at se den her mand der. Shit, mand, han er grim. That face, dude.